Hvad så alle sammen? Hvad så? Dags. Dags med jer. Og i dag der skal vi spille GTA. Sammen med Mads og Hjalte. Ja, det skal vi i hvert fald. Det er vel sådan set det. Ja. Ja. Jeg er så til at spille guitar, som vi er allerede i gang med. Hjalte, jeg kommer over til jer i mine gæster. Okay, så kører jeg bare med dig. Hey dreng, vent på mig. Jeg kommer over og henter dig, Hjalte. Der kan kun sidde 2 af mine gæster. Ej, hvorfor jeg må ikke komme med? Fordi der kan kun sidde 2 gæster, der kan ikke sidde 3. Hvad skal jeg så gøre? Så skal Mads nok køre med dig, Mikkel. Jeg har nogle biler, der er hurtigere end Mads'. Okay, så kan du bare komme med mig, Mads. Men vi mødes over ved Hjalte. Mødes vi over ved Hjalte? Ja, Hvad for en skal jeg tage? det er sgu lige meget. Okay. Jeg kan ikke tage min bullet, har det ikke så godt. Jeg Hvorfor mener med, er at den den ikke ikke har det så godt. Jeg kom til at drukne den. Hvad for en har du taget? Jeg har taget den der med den der Phoenix. Nå, den er... Mads, hop ind i min bil. Men Mikkel, du bliver nødt til at vente lidt på mig. Jeg kan altså ikke køre så hurtigt. Nej. Hvor skal vi hen? Mikkel! Hvorfor sætter du ikke bare turbo i bilen, mand? Hvad? Så sæt der turbo i bilen. Det er jo også fordi, jeg er ligesom ikke level 100 et eller andet. Man skal heller ikke bruge... Man får heller ikke turbo i level 100. Hvornår får man så turbo? Man skal bare køre race for at få det. Ej. Hvor mange? Aner det ikke. Nå, måske vi kan ud og nakke nogle online. Det kan vi vel godt. Hvis du lige gider at vente, kan vi ikke bare tage en eller anden stor firehjulstræk? Undskyld! Ramte du mig? Kan vi ikke bare tage en stor firehjulstrækker eller sådan noget og køre alle sammen? Ramte du mig overhovedet? Hvad? Ramte du mig overhovedet? Ja, en lille smule. Det stod jeg ikke. Jeg kan heller ikke engang se det. Han der online, han vil jeg dræbe. Hvor der er en online? Jeg kan jo lige hen til ham med online og nakker ham. Hey, det har jeg lige sagt. Au! Mikkel, du er blevet væk. Jeg kan ikke finde dig. Stop lige og hold stille. Pur! Skyd ham! Skyd ham, Mads! Nej, gå lige ned ad åben. Vi skal nakke ham der. Vent. Jeg kommer. Nak ham, Hey, jeg Mads. vil også gerne med. Jamen så nak ham der først. Haha. Død. Jeg har lige fået politi efter mig. Syd den. Hvor er jeg på? Efterlad mig ikke, Hjalte. Hvad? Efterlad mig ikke. Fuck, jeg skal nok væk. Ej, Mads, nu fik jeg politi efter mig på grund af dig. Men jeg har fået politi efter mig på grund af Mikkel. Nej, jeg skulle bare lige hurtigt nakke ham. Han er irriterende. Okay, så Hjalte. Du skal... Au! Det var en online, jeg sprang os, Hjalte. Mikkel, Ja. vi har lidt problemer. Vi har mistet Hjaltes bil, og hvor er du, Hjalte? Nå, du er her bag. Kom, Hjalte. Vi nakker med en AK. Vi skal ikke nakke mig. Vi mener online. Men nu kan vi ikke følge med ham. Er du også AK, Hjalte? Ja, kan vi ikke finde en eller anden stor bil, vi alle sammen kan være i? Jeg har allerede fundet en. Se, Hjalte, der er din bil derovre. Skal du sove over den? Drenget, kom med mig. Jeg har en fed bus. Ja, Jeg vil se din smukke bil. Hvor er du, Mikkel? Jeg holder herovre. Kom nu herover til mig. Ja, hvor er du? Kan du ikke køre mod os? Jo. Men ikke køre ned. Der kommer politiet. Nej, det er fordi, den er langsom. Har I politiet efter jer? Nej. Nå, okay, pyha. Se, det er en kæmpe bus. Ja,
Sådan, mand. Ej, Mads, må jeg ikke komme om bag? Nej, for du kan også se indenfra deroppe fra. Det er lige meget, hvor du sidder. Ja, du må gerne sidde bag. Så kom. Vildt, jeg kan se indenfra. Ja. Hvor? Mads, Ja. jeg vil gerne sidde forrest. Okay. Kører I? Ja, vi kører. Den er altså rigtig langsom, Mikkel. Hvad skulle I ellers tage? Kan vi ikke... Er der ikke en af os, der har en stor firehjulstrækker, vi kan bruge? Jeg har ikke en. Jeg har heller ikke nogen, udover min limousine. Ja, skal vi ikke tage den? Nej. Hellere komme... Limousine. Mikkel, det er jo fordi, hellere komme med stil, end komme med fart. Det synes jeg i hvert fald. Okay. Ja, det ved jeg. Men drengen, vi takker af for i dag. Hej. Vi ses. Hej hej.